Hej, jeg hedder Henrik. Jeg er kystfisker på Sjælland. Det har jeg været i mange år. Og de sidste 10 år, der har jeg fisket rigtig meget med bombarder og flue. Og det gør jeg, fordi jeg synes, det er meget effektivt. Men jeg kan også godt lide de hook, som man får, når man fisker med bombarder og flue. Så jeg har specialiseret mit rig lidt, og det vil jeg sådan gerne vise jer, hvordan jeg binder på. Og hvordan det hænger sammen. Og det jeg bruger til mit bombarderig, det er et 25 grams intermediate bombarder. Så bruger jeg perlers hvivl. Jeg bruger relativt tynd fluorocarbon, i det her tilfælde 0,27. Bruger jeg en størrelse 14 trækrog, små fladstop, et krogstyr og så en vægtet rørflue. Det her tilfælde har jeg lagt en hvid op. Den vil jeg tro på i de her forhold, som vi står ved nu. Til fiskeri med bombarder, der foretræder jeg at have en relativt blød stang med en lidt dybere aktion. Når man skal arbejde med fluen derude og lave nogle jigs, så er det en klar fordel. Jeg bruger størrelse 3000 hjul, og der kan det være en fordel at tage et hjul med en god udveksling på, så man hurtigt kan få fanget løslinjen, når man jigger. Og så er der sådan set ikke så meget af det. Altså det der med, at man skal have en 11-fod stang, og sådan, når man går og fisker med bombarder på kysten, det behøver man slet ikke. En stanglængde 9 fods forfang ud til fluen, det er alt rigeligt. Det er meget sjældent, jeg oplever, at man skal fiske med længere forfang. Og nu vil jeg gennemgå, hvordan jeg monterer mit setup. Jeg har ført linen lidt ind i bombarderflådet, og den nemmeste måde at få det igennem på, det er simpelthen bare ved at suge. Sådan der. Så kom flådet på. Så skal jeg have min perle på. Det gælder om på bagsiden af de bombarder at holde vægten nede. Jo mere det kommer til at veje efter bombarderflådet, jo større sandsynlighed er der for, at du kan kluder. Så jeg bruger små perler, små svivler, let line og prøver at minimere vægten så meget som muligt. Fluen den er tung nok. Jeg har svivlen på. Det gør jeg ved at tage min line og lægge dobbelt ved siden af hinanden. Samler den. Putter den igennem øjet. Det hedder en palomar-knude. Laver en kællingknude, hvis man kan sige det sådan. 2 gange med lykken igennem kællingknuden. Så det hul, der er, efter som jeg har lagt dobbelt til at starte med, det trækker jeg igennem og trækker knuden til. Så sidder bombarderflådet der. Sådan der. Så tager jeg min fluorocarbon. Den ligger lige ind her. Jeg putter den bare en gang igennem, fordi hvis jeg skal skifte, så kan jeg godt lide at bare lave en almindelig blinkknude, så den er nem at få op. Den skal bare 6 gange igennem, eller rundt, eller 5-6 gange, og så ind igennem. Det er den lykke, man har fået genereret. Så holder jeg lige fat på den der, og trækker den til. Ved lige at holde fat på tjavsen, når jeg fæstner den, så kan jeg cirka styre, hvor lang den tjavs bliver, så man ikke får alt for meget overlængde, eller får den til at blive for kort. Så skal jeg have cirka en stanglængde. Jeg har en 9-fod stang, så det bliver så 2,7 meter. Ruller bombarderflådet op, mens jeg holder linen her. Trækker bare lidt derned til bunden. Så har vi cirka en stanglængdes line. Og nu skal vi til at montere rørfluen. Så først og fremmest, så sådan en rørflue, den duer ikke uden krogstyr. Et krogstyr, det er sådan en lille gummirør. Det skal bruges til at fæstne, og sådan så at krogen kommer til at hænge bag ved fluen. På min rørflue, når binder dem, så brænder man lige lidt i enden, så det krogstyr det kan mases på og sidde fast. Så fik vi sat krogstyret på. Så er det bare igennem med den. Ringer den der. Så vil jeg vil gerne have, at min trækrog, den altid er eksponeret. Og jeg er sikker på, at den ikke kommer til at glide op igennem røret. Jeg kunne godt, hvis man binder den direkte på linen nu, og så trækker knuden op til, så kan man godt risikere, at knuden den på et tidspunkt ryger ind i røret på rørfluen, og så hænger krogen i en eller anden skæv vinkel. Og jeg vil gerne have, at den hænger frit altid. Så jeg sætter sådan en lille flådstop på nu. Sådan der. Og så tager jeg simpelthen og laver sådan en lille rapperlaknude her til sidst, som min trækog den kommer til at hænge i for en lykke. Der starter du med at lave en kællingknude, eller hvad det hedder. Almindelig knude, som jeg så ikke trækker til. Jeg har bare sådan en lille lykke. Så trækker jeg min krog op til lykke. Holder fat om lykke.
og tager ligesom at binde den almindelige blinkknude. Tager den en 3-4 gange rundt. Det er vist ikke nødvendigt, men det er sådan en vane, jeg har fået. Og så ind igennem hullet, til der, hvor den lille knude, jeg lavede, trækker til. Og der er jeg faktisk interesseret i, normalt hvis man gerne, når man fisker med almindelige krogfluer, så vil man gerne lave lykken lille og lækker. Men jeg vil gerne have noget længde på min lykke, så når jeg trækker den til der cirka, så trækker jeg ikke. Jeg kunne godt trække den der stumbline der, og så få den til at blive mindre. Men jeg vil gerne have den lang, så jeg trækker den bare til der. Og så er det simpelthen bare at trække flodstoppet ind i krogstyret. Stille og roligt. Sådan der. Så har jeg et rørflueræk, som er super effektivt. Næsten ligegyldigt hvor en fisk den hugger på det her, så kommer den til at sidde fast. De små trækroge, de små størrelse 14 trækroge, de kroger simpelthen så utrolig godt. Jeg håber, at du er blevet inspireret til at prøve at fiske med bombarder og flue. Og jeg håber, at du kunne tænke dig at prøve det her setup, fordi det ved jeg i hvert fald virker. Så knæk og bræk.